Territorium. Hvert land i verden har det. Det er sådan, de eksisterer. Ved at have et sted at eksistere. Nogle er store, nogle er mindre, og nogle er ikke enige om, hvilket territorium de og deres naboer skal have. Så opstår der territoriale stridigheder. For at sige det meget enkelt, er det tilfælde, hvor to lande begge gør krav på det samme stykke land, og ikke kan blive enige om, hvem der skal have det. I de fleste tilfælde har den ene af dem i øjeblikket fået sin vilje. I denne video vil jeg gennemgå nogle af disse territoriale stridigheder i Europa. Jeg vil sandsynligvis derefter lave videoer som denne for Amerika, Asien og Afrika. Hvis der kommer en god respons fra jer, og hvis I gerne vil have det. Vi starter med Olivença, som både Portugal og Spanien gør krav på. Olivença er en by, der ligger på et omstridt område af grænsen mellem Portugal og Spanien. Dens territorium administreres af spanierne. Portugal anerkender ikke spansk suverænitet over territoriet, baseret på deres fortolkning af Wienerkongressen i 1815. En traktat, som Spanien accepterede, men tilsyneladende aldrig fulgte. Denne her går langt tilbage. Helt tilbage til, ja, du gættede rigtigt, Napoleon. En mand, der ser ud til at være ophavsmand til halvdelen af problemerne i Europa. I 1801 erklærede Spanien krig mod Portugal i det, der blev kaldt Appelsinkrigen. De spanske styrker blev opildnet af den franske regering. De erklærede krig mod portugiserne, fordi de var den sidste tilbageværende allierede til briterne på det europæiske kontinent. Portugal nægtede at bryde deres langvarige alliance med englænderne, og derfor invaderede franske og spanske tropper. Portugals loyalitet blev belønnet af briterne, som hjalp dem i krigen, men ikke nok til at de kunne vinde. Portugiserne var i stand til at vinde konflikten i Sydamerika og holde fast i deres koloni Brasilien, men de tabte i Europa. Og et af de betydelige tab i Europa var byen Olivença. Denne konflikt lagde også grunden til krigen på den iberiske halvø, hvor Napoleon invaderede den iberiske halvø. Spring frem til traktaten fra 1815, som omformede Europa efter Napoleons fald, hvor det står skrevet i artikel 105, at magterne anerkender retfærdigheden i Portugals og Brasiliens krav på byen Olivença, og de andre territorier, der blev afstået til Spanien ved Badajoz-traktaten i 1801. Men over 200 år senere er spørgsmålet stadig uløst. Et sjovt faktum er, at kommunens flag er udformet efter den portugisiske kommunale flagskabelon, selvom området stadig er under spansk styre. Spanien har også et andet territorielt problem, men denne gang med Storbritannien i Gibraltar. Dette problem handler ikke om hele territoriet. Så vidt jeg forstår, anerkender Spanien britisk suverænitet over Gibraltar. Dette er et spørgsmål om, hvor grænsen skal gå. Det går tilbage til Utrecht-traktaterne fra 1713, som fulgte efter afslutningen på den spanske arvefølgekrig. Der er ikke meget, du behøver at vide om selve krigen i denne sammenhæng, bortset fra, at et af resultaterne var, at Storbritannien var den største vinder. Nogle siger, at disse traktater markerede det tidspunkt, hvor Storbritannien blev den primære europæiske handelsmagt. I artikel 10 afstod Spanien de strategiske havne i Gibraltar og på Menorca, hvilket gav Storbritannien en dominerende position i det vestlige Middelhav. Striden her handler tilsyneladende om fortolkningen af traktaten, som, selvom den gav området til briterne for evigt, også fastslog, at Gibraltar skulle overgives til Storbritannien uden nogen territorial jurisdiktion og uden nogen åben landforbindelse til landet. Cirka sådan. Som jeg forstår det, tolker briterne dette som, at vi ejer Gibraltar og dets havne, men ikke området omkring. Men spanierne tolker det som, at de kun ejer havnene, ikke landområdet omkring Gibraltar. Så i bund og grund handler striden om, hvor meget af Gibraltar briterne skal eje. Storbritannien har også selv et par territoriale stridigheder, som begge involverer Irland. Den første handler om Rockall-øen, som både Danmark og Island også gør krav på. Dette sted er bogstaveligt talt en klippe midt i havet, så jeg har ingen idé om, hvorfor de vil gøre krav på det, medmindre det har noget at gøre med at få ejerskab over de omkringliggende territorialfarvande. 4 lande gør krav på det. Den første er Færøerne, som et selvstyrende område
inden for Danmark er repræsenteret af Danmark. Færingerne gør krav på det for at få kontinentalsokkelrettigheder i Hatton Rockall havområdet. Island gør ikke krav på selve klippen. Dog gør de også krav på en udvidet kontinentalsokkel og er derfor imod, at andre nationer ejer selve klippen, så de ikke kan bruge det som en undskyldning for at blokere deres udvidelse af havområdet. Irland og Storbritannien plejede begge at gøre krav på den af samme årsager. Det skabte problemer i afgrænsningen af deres eksklusive økonomiske zoner. Briterne og irerne underskrev en aftale, som bogstaveligt talt bare ignorerer klippens eksistens og løste problemet på den måde. Men Island og Danmark bestrider denne aftale. Men tilsyneladende fastslår FN, at klipper, som ikke kan opretholde menneskelig beboelse eller økonomisk liv på egen hånd, ikke skal have nogen eksklusiv økonomisk zone eller kontinentalsokkel. En konvention, som de 4 lande har underskrevet, men alligevel er de i konflikt af en eller anden grund. Den anden er Carlingford Lough, en strid mellem Storbritannien og Republikken Irland. Det ser ud til at være en lille rest af Nordirlands territoriale strid med irerne. Dette sted er en gletsjerfjord eller havindløb, der udgør en del af grænsen mellem Nordirland og Republikken Irland. For at sige det meget enkelt, er det en slags sø mellem de 2 byer, hvor den ene by er nordirsk, og den anden tilhører Republikken Irland. Det ser ud til, at de har haft svært ved at opdele søen, så på visse tidspunkter har begge sider gjort krav på hele søen. Der er en række små steder langs grænsen mellem de 2 øer, hvor sådanne problemer tilsyneladende findes. Videre til nogle af de store. Ægæerhavsstriden mellem Grækenland og Tyrkiet. Ægæerhavsstriden er en række indbyrdes forbundne kontroverser om suverænitet i området omkring Ægæerhavet mellem Grækenland og Tyrkiet. Den har tilsyneladende varet siden 1970'erne, og 2 gange har det allerede ført til alvorlige kriser tæt på udbrud af militære fjendtligheder, specifikt i 1987 og 1996. Ud fra hvad jeg kunne forstå, handler det ikke så meget om land, men mere om hav og luftrum. Grundlæggende skændes de om alt her. Territoriale farvande, nationalt luftrum, økonomiske zoner, men også spørgsmålet om, at tyrkerne ønsker, at nogle græske øer skal afmilitariseres, hvilket grækerne ikke accepterer eller går med til, selvom der også er nogle spørgsmål om krav på land. Det ser ud til, at Tyrkiet gør krav på nogle gråzoner, nogle øer, der er meget små. Jeg tror, at det græsk-tyrkiske hav bogstaveligt talt har tusindvis af disse, og mange af dem har uafklaret suverænitet, og både tyrkerne og grækerne ønsker at gøre krav på herredømmet over dem. Et konkret eksempel er de 2 øer, Imia og Kadak, som var årsagen til krisen i 1996. Et andet stort eksempel, som også omfatter mange specifikke stridigheder, er Rusland og Ukraine. Rusland og Ukraine har mindst 3 store territoriale stridigheder, hvis ikke flere. Den første og største er Krim. I 2014 besatte og annekterede russiske styrker Krimhalvøen. De afholdt en folkeafstemning, hvor resultaterne førte til russisk annektion. Men det internationale samfund og Ukraine anerkender ikke gyldigheden af den og har erklæret den ulovlig. Et andet problem er Azovhavet, denne lille ekstra del af Sortehavet. Tilsyneladende skal det have delt jurisdiktion mellem de 2 lande, men i 2014 forhindrede russiske skibe også den ukrainske flåde i at komme ind. Der er også nogle få små øer i havet, som begge lande gør krav på og ikke er enige om. Derudover er der det generelle problem med hele grænsen. Tilsyneladende har Rusland siden 2001 udskudt at etablere en officielt fastlagt grænse med Ukraine, og siden 2014 virker muligheden for, at det sker endnu mindre. Hvis du vil tale om et stort antal territoriale stridigheder, ja, så behøver du ikke lede længere, for det er Europas yndlingskonfliktområde, Balkan. Slovenien og Kroatien har nogle problemer. Kroatien og Serbien er uenige om ikke kun hele deres grænse, men også øerne Sarengrad og Vukovar. Kroatien og Montenegro er uenige om den lille halvø Preklava, fordi det er en strategisk placering i Adriaterhavet. Kroatien og Bosnien kæmper om Klekhalvøen og de 2 beboede øer Velikskål og Malikskål. Serbien og Bosnien har sandsynligvis blandt andet
uenigheder. Landsbyen Sastavci, som ligger i en serbisk kommune, men ligger umiddelbart øst for landsbyen Medurečje, som er en bosnisk eksklave, og vi går ikke engang ind i hele Kosovo-sagen igen, så dette er et område med mange territoriale stridigheder. Frankrig og Italien har også en strid om regionen Mont Blanc. Mont Blanc betyder hvide bjerge, og det er det næsthøjeste bjerg i Europa, beliggende i Alperne. Og der er nogle problemer med hvem der ejer toppen. Grænsen går langs bjergkammen mellem Italien og Frankrig, men helt på toppen er der uenighed om den. Italienske embedsmænd hævder, at grænsen følger vandskillet og deler toppen mellem Italien og Frankrig, mens franske embedsmænd hævder, at grænsen går udenom toppen, så den kun tilhører Frankrig. Fra 1416 og frem var hele bjerget inden for hertugdømmet Savoyen. I 1723 erhvervede hertugdømmet kongeriget Sardinien, og dette kongerige deltog derefter i Italiens samling. Men i 1792 erobrede den franske revolutionshær arméen i Alperne Savoyen og oprettede departementet Mont Blanc. 4 år senere blev Savoyen formelt afstået til Frankrig, og i denne traktat fastslås det, at grænsen skal følge bjergenes toppe. Problemet er, om toppen skal tolkes som fransk eller som en del af begge lande. Der er også en lille strid mellem Tyskland og Holland, men den er på en måde blevet løst. Det handler om grænsen ved Dallertbugten. Grundlæggende skændes de om, hvor præcis grænsen skal gå langs vandet. Men i 1960 underskrev de en traktat, hvor de i bund og grund blev enige om at være uenige, og accepterede, at de hver især har et forskelligt syn på sagen, men at uenigheden ikke er særlig vigtig, og derfor ikke bør være en undskyldning for konflikt. En ret sund og positiv måde at håndtere en uenighed på. Jeg har også inkluderet Kaukasus-regionen i denne video, fordi det efter min mening stadig på en måde hører til Europa, eller i det mindste giver det mere mening for mig at inkludere dem her end sammen med Asien. Armenien og Aserbajdsjan har nogle uenigheder om Nagorno-Karabakh-regionen og områderne omkring den. Tilsyneladende er denne region internationalt anerkendt som en del af Aserbajdsjan, men kontrolleret af Nagorno-Karabakh, støttet af Armenien, og den er derfor også kendt som republikken Artsakh. Dette sker, fordi regionen overvejende er befolket af armeniere, og da de to lande først blev uafhængige i 1918, gjorde begge krav på den. Stadig i Kaukasus er der spørgsmålet om Georgiens territoriale stridigheder med Rusland, med de specifikke problemer omkring Abkhazien og Sydossetien. Internationalt anerkender de fleste lande Abkhazien som en region i Georgien, men Georgien selv betragter det tilsyneladende som en autonom republik. Grundlæggende støtter Rusland lokal løsrivelse fra Georgien. Sydossetien er det samme, officielt en del af Georgien, men separatisterne er anerkendt og støttet af Rusland. Der er også nogle få historiske stridigheder, som er blevet løst, såsom Ålandsøerne mellem Finland og Sverige, Polen og Danmark over dele af Østersøen. Denne blev først løst i 2018. Nordirland mellem Storbritannien og Irland. Et par sager i Baltikum mellem de 3 lande og Rusland. Selv en mellem Italien og Vatikaner over Passetto di Borgo, en forhøjet passage, der forbinder Vatikanstaten med et slot i Rom og mange flere. Men heldigvis blev de fleste af disse løst, og desuden er de fleste af dem vi så tvister, der forløber fredeligt, men forhåbentlig også bliver løst helt i enighed. Så det var nogle af de største territoriale tvister i Europa. Europa har heldigvis været i fred i årtier nu, med et par uheldige undtagelser. Vi bør huske, at selvom vi alle lærte tragiske lektier fra 1. og 2. verdenskrig, er vi endnu ikke uden risiko, og vi bør se disse små territoriale tvister for det, de er. Små og i de fleste tilfælde irrelevante, eller i det mindste bestemt ikke værd at starte nogen form for konflikt over. Tusind tak, fordi du så med. Hvis du har lyst, så abonner og skriv en kommentar, hvis du gerne vil have, at jeg laver denne type video for andre kontinenter. Og lad mig endelig vide, hvis jeg har overset eller glemt andre vigtige territoriale stridigheder i Europa. Vi ses næste gang med mere almen viden.